Det passer meget fint, så jeg ikke skal forklare helt så meget dybt på det hele. Men ved 9'eren, der er jeg blevet bedt om at forklare kapitaltilpasning, soliditet og likviditet. Det er de sidste 2 dele af regnskabsanalysen. Og de 3 områders indbyrdes relation. Jeg tror faktisk ikke, jeg har belyst det punkt med den indbyrdes relation. Det har jeg faktisk ikke skrevet noget til. Jo, men så skal jeg lige tænke over, hvad den indbyrdes relation rent faktisk er. Så ja, det kan vi jo selv læse. Skal vi selv noget? Nej, men lad os tænke. Ja, skriv endelig, husk at have det med. Det kan også godt være, at jeg kommer på en pointe lidt senere. Lige nu er jeg fået lige lov til at stå. I hvert fald, vi har allerede kort diskuteret det med, hvad kapitaltilpasningen er. Det er, hvor dygtig virksomheden er til at tjene på sine værdier. Der er 2 vigtige tal her, som er varelærernes omsætningshastighed. Hvor lang tid tager det for dig at omsætte for det beløb, du nu har stående for din varelærer? Jeg kan egentlig også sige, hvis du, jeg mener, du kommer ud som en bryg. Se, jo, præcis. Så kan du får det egentlig varelærernes omsætningshastighed, det får du ud som en brøk, som eksempelvis, eller decimaltal, som eksempelvis er 2,5 gange, i tilfælde med Coloplast her. Så omsættes varelærerne 2,5 gange om året. Det vil sige, at det gennemsnitligt tager 146 dage at omsætte et helt lager. Det kan man egentlig også sige, at det svarer til, at din varelærer gennemsnitligt, eller din vare gennemsnitligt ligger på lager 146 dage. Ja, det altid, gør man altid op på år. Ja, fordi det er... Nej, det kommer man an på, hvor lang tid siden det er, du sidst har lavet et regnskab. Som det er et helårsregnskab. Jo, større virksomheder laver altid regnskab på kvartalsbasis. Men, og det er faktisk et godt spørgsmål, jeg ved faktisk ikke, om de så laver en fuld regnskabsanalyse før et kvartal. Du kun gør det en gang om året. Men i tilfælde, at du kun, at dine tal nu er på baggrund af de sidste 3 måneder, så vil du kun tage og dividere med 3 måneders antal dage. Det kan se her, det vi gør hernede, når vi siger mål i lærerdage, som jeg synes er et interessant tal. Det er, hvor mange dage tager det for, at din varelærer er omsat. Det er et udtryk for, hvor lang tid en vare gennemsnitligt ligger på lager. Jeg ved det i hvert fald, da jeg arbejdede i Elgiganten, der var man rigtig interesseret i at sørge for, at varerne de ikke lå for lang tid på lager, fordi så mister de værdi, simpelthen bare fordi de bliver forældet. I tilfælde som Elgiganten, der bliver tingene jo meget hurtigt mindre værd, fordi det er sådan ikke, hvis nu havde et eller andet, hvis nu solgte mursten, så kunne det godt være, at det var okay, at man ikke solgte sit varelager om igen hele tiden. Må man sådan trække over noget praktisk, og så sige sådan, eller holde på teori? Det kommer sgu an på, hvordan Finn har det med. Jeg vil sige, hvis man kan hive det over på noget praktisk. Jo, helt sikkert. Man kan godt snakke om, at det er differentieret fra led til led, at der for eksempel er større vareflow i fødevarebranchen, ja, end der vil være i tøjbranchen. Ja, der skal det. Æbler skal fandme ikke ligge på lager i 2,5 år. Nej, 2 uger. Det er radioaktivt behandlet, så det er meget. Men jo, det synes jeg også er en fornuftig point. Og jeg synes, det er fornuftigt, hvis man kan snakke om, hvis man kan relatere det til et eller andet i virkeligheden. Det må alt lige være et plus. Og varedebitorernes omsætningshastighed, det er et spørgsmål om, hvor dygtig man er til at sørge for, at ens varedebitorer får betalt. Det kan man blandt andet gøre ved at ændre på sine kredittider osv., men det siger det tal i hvert fald noget om. Soliditet og likviditet, der snakker man om, som vi snakker om, hvor selvstændig og robust er virksomheden. Og vi har allerede belyst det ved at sige, at soliditetsgraden, jeg har skrevet sådan meget karikeret næsten, at det er et spørgsmål om, hvor stor en del af virksomheden, der er betalt. Hvor stor en del af virksomheden, der er egenkapital. Mener det ting, vi bruger? Ja, præcis. Hvor stor en del af din virksomhed er din egenkapital. Og igen, likviditetsgraden kan virksomheden betale sin gæld. Jeg snakkede
tidligere, at der var nogle tal, at der var nogle rammer, hvor man gerne ville have sin tal til at ligge indenfor, og det måske ikke var så relevant. Men grundlæggende så kan man sige, at likviditetsgrad skal gerne være over 100. Du vil gerne have flere omsætningsaktiver end du har gæld. Du vil gerne være i stand til at få betalt dit gæld 100% eller derover. Det er nederen at betale sin gæld 90%. Eller sin regning. Og så tænker jeg, at vi springer videre til 10'eren, som er, at man skal forklare pris- og indkomstelasticitet. Det er mit yndlingsemne. Jeg snakker om, at elasticitet, man snakker typisk om priselasticitet, men det er jo ikke det eneste, der er for elasticitet. Det kan også være indkomstelasticitet, eller som jeg snakker med en anden gruppe om, at det kan være markedsføringselasticitet, det kan være mange forskellige ting. Og det er udelukkende bare et spørgsmål om at forklare efterspørgsel. Man kan garanteret også forklare andet end efterspørgsel med det, men det vi arbejder med i hvert fald, der er det efterspørgsel. Og det siger helt grundlæggende noget om, hvor følsom er en afsætning over for ændringer i faktor x. Lad os sige, at det er priselasticitet, så er det den her formel, der hedder delta x. Hvor stor en relativ ændring er der i dine afsatte enheder i forhold til relativ ændring i din pris? Har jeg skrevet? Hold da kæft. Det er sjovt, den her lavet en før også, hvor det var sådan. Jeg havde bare aldrig haft om det før, så der var ikke nogen rettet. Men I har forstået det nu, det er godt. Og så vil jeg sige, at det er en god idé at snakke om elasticitetsformer, men man kan have noget, der er uelastisk, neutralt elastisk, eller det er elastisk. Uelastisk, det var det, vi snakkede om, hvor prisen eksempelvis ikke har nogen indflydelse på, hvor meget du afsætter. Det er i tilfælde, at du har en, man kan tegne det kurve op. I det tilfælde, at du har en, hvor du siger, at din pris og din afsætning, så vil du bare tillade dig at skrue helt meget for din pris, og den rykker sig ikke ud af stedet, du afsætter lige så mange enheder. Fordi der er bare ultimativt meget behov for den her vare. Den er 100% uelastisk, den her. Men uelastisk betyder bare generelt, at man har et stejlt forløb, hvor man kan tillade sig at hæve prisen meget, uden at du mister en hel masse i omsætning. Eller at man kan tillade sig, at man kan også sige, hvis det er indkomstelasticitet, så kan du også sige, at din afsætning, hvis den er uelastisk, så betyder det ikke særlig meget for din afsætning, hvor mange penge dine kunder har i indkomst. Hvis man snakker neutralt elastisk, så er det der, hvor der er en neutral effekt. Det er, hvor hvis du ændrer, hvis det her skal give 1, kan man sige, så skal der være en lige så stor relativ ændring i din afsatte enheder, som der er en relativ ændring i din pris. Og hvis man har en traditionel efterspørgselskurve, så kan man faktisk optimere ved at sige, hvornår er priselasticiteten neutral, hvornår er det en neutral elastisk funktion. Der vil man have sit optimum. Så men det står også beskrevet i bogen, og det kan man læse mere op på, hvis det er. Men neutral elastisk, det er typisk der, man kan stoppe. Man må lige begynde at ændre på sin pris i et... Hvis du har et forløb som det her i hvert fald, så vil du ikke begynde at ændre på din pris, når værdien den er under 1. Altså når det begynder at blive uelastisk. Fordi så får du ikke særlig meget mere ud af at sænke din pris. Så får du ikke særlig mange flere omsætninger. Og når først I snakkede om elastisk, neutral elastisk og uelastisk, så kan I selvfølgelig bare begynde at snakke om, hvilke konkrete eksempler der er. Der er priselasticitet, der er indkomstelasticitet og markedsføringselasticitet. Jeg har vist skrevet den. Jeg mener, at jeg har noget her senere, hvor der står... Markedsføringselasticitet kan i hvert fald også være interessant at snakke om. Jeg mener, det er belyst i de senere slides. I hvert fald så markedsføringselasticitet, det er et spørgsmål om, hvor meget din afsætning ændrer sig, hvis du øger dit markedsbudget.
Den er selvfølgelig også interessant. I kan perspektivere til krydselasticitet, fordi normalt så kigger man, hvis man bare snakker elasticitet, eksempelvis priselasticitet eller indkomst, så kigger man kun på én vare, og så en anden variabel. Man kan også prøve at se på, hvordan varer de påvirker hinanden, og det er krydselasticitet. Og selvfølgelig, det er oplagt, hvis man snakker om elasticitet, og man godt kunne tænke sig en rigtig høj karakter ud, når man snakker om prisoptimering. Det er i hvert fald min vurdering. Så er jeg gået videre til slide 11, hvis man ikke kan se, men jeg redegør for prisdannelse med fuldkommen og ufuldkommen konkurrence. Jeg vil sige, en god måde at starte ud på vil selvfølgelig være at forklare kort om de forskellige markedsformer. Men man har markedet et homogent eller et heterogent marked, hvor varerne er grundlæggende forskellige eller grundlæggende ens. Og så snakker om de forskellige med en udbyder, flere udbydere og mange udbydere. Hvis jeg kan forklare kort om det. Og så snakker om en fuldkommen konkurrence. Det er præcis, hvad vil sige, at der er fuldkommen konkurrence. Og så snakker om, hvad det betyder for deres priser. Hvis det er fuldkommen konkurrence, så bliver udbyderne mængdetilpassere. De kan ikke tillade sig at skrue på prisen. Et rigtig godt eksempel det er, når vi snakker korn. Det blev vi altid belært om sidste år, det er, at et marked under fuldkommen konkurrence er korn, fordi du ikke kan tillade dig at tage mere for din korn end din nabo. Det er nøjagtigt den samme vare. Hvorfor skulle man købe korn til 20 kroner kilo, hvis du kunne få det for 15 kroner kilo? Det vil bare være dumt. Og det lyder også noget meget dyrt korn. Men den eneste måde, de kan begynde at optimere på, hvordan de tjener penge på, er en typisk set ved at... De kan selvfølgelig også forsøge at markedsføre sig, men så vil det ikke være et sandt homogent marked. Men man kan også begynde at optimere typisk ved at begynde at forsøge at sænke sine omkostninger. Veto Tobacco er faktisk et meget godt eksempel. De har selvfølgelig også... har I hørt om Veto Tobacco? Jeg tror, alle har hørt om det. Men de startede med at sælge deres varer til en pris, hvor de egentlig ikke rigtig tjente penge. De sad bare for at smadre dem et sted til en helt lav pris, fordi så var helt mange kunder, der gerne ville have det. Og så begyndte de at sænke deres omkostninger bagefter, fordi de optimerede på deres produktion. Og det er så begyndte de at tjene penge på den måde. Det er ikke fordi, de har været på et marked med fuldkommen konkurrence. Men det er en strategi til at skabe overskud i hvert fald, som er med til det, man bruger under fuldkommen konkurrence. Og ved ufuldkommen konkurrence, det er der, hvor man stadigvæk har rigtig mange udbydere, men forskellen er bare, at der er forskel på de produkter, man nu forsøger at udbyde. Så når man kan egentlig betragte hver udbyder som at have monopol på sit eget marked. Men det er heller ikke helt sandt, at producenten har monopol, fordi der vil stadigvæk være mulighed for, at en konkurrent kommer ind og når på afsætning. Så der er pristilpasning. Det er bedre at tillade sig at skrue på prisen, når de ikke er, altså når de har deres egen lille del af markedet. Fordi så kan de bedre forholde sig til deres kunder ud. Og der vil igen, synes jeg, være relevant at snakke om priskrydselasticitet. Fordi man begynder, hvis man endelig skal begynde at forholde sig til andre konkurrenter, som jeg vil man skal, helt sikkert, så vil man kunne analysere på, hvor meget deres afsætning ændrer på vores og omvendt. Så det er priskrydselasticitet. Og så har jeg sagt perspektivere til ulovlige karteller. Det var vores lærer rigtig stor på sidste år i hvert fald. I Danmark, der har man rigtig stærke love mod karteldannelse. I USA på et tidspunkt, der gik det helt løbsk, fordi man i Californien havde en virksomhed, der hed Enron, der bare havde købt hele, altså al strømforsyning i Californien. Og så sad de bare på det, og så skulle de bare prisen helt højt op, så det bare kostede 20 kroner at tørre sit hår. Og der var faktisk mennesker, der døde. Der var gamle mennesker, der døde, fordi de ikke havde råd til at tænde for deres aircondition. Så sådan helt fuck. Og det er ikke et kartel, men det er altså et monopoltilstand, hvor man ikke har nogen regulering af konkurrence. Så ulovlige karteller er en ret interessant ting. Arla kan man også snakke om, hvis man kunne tænke sig at snakke om monopol. Ulovlige karteller har jeg ikke nogen gode bud, men
Det er reelt set, at man har rigget et marked til, at man bare kan mærke det. Der er ikke sådan noget som, jeg ved ikke hvor meget på det samme, men dem der for eksempel herrer, for eksempel sådan noget med, at de med vilje nedsætter kvaliteten af det på 102%. Det er det største sag i verden. Ja. Jo, men helt sikkert. Godt eksempel. Det er jo sådan skider ikke at gøre det sådan. Men ja, helt vildt. Det er jo flere penge. Men så tænker jeg at gå videre til spørgsmål 12, fordi der er faktisk kun en halv time tilbage. Så 4 minutter på spørgsmål. Snak om differens og grænseomkostninger. Det ligger sig igen over alt det her med prisoptimering. Man kan starte med at snakke kort om omkostninger, og så snakker man differensomkostninger. Ja, det er bare differens og grænseomkostninger er egentlig to sider samme sag. Det er bare et spørgsmål over, hvor stort et interval du betragter din omkostningsstigning. Hvis det er differensomkostninger, så ser du på, hvor meget dine omkostninger stiger ved mere end et ekstra produceret stykke. Og ved dine grænseomkostninger kigger du bare stykke for stykke, hvor meget stiger dine omkostninger. Det der, når du optimerer på differensomkostninger, så bruger du totalmetoden, for du kan ikke opstille nogen smart ligning, der tegner en smart kurve, som du kan finde et maksimum på. Der vil man begynde at regne forskellige scenarier, og så finde ud af, ved at beregne på de her scenarier, hvor meget tjener i hver situation. Hvorimod, når du har en grænseomkostning, så kan du optimere på det i forhold til din grænseomsætning. Som vi har gjort nogle gange, når vi prisoptimerer. Så kan du finde ud af, rent matematisk, meget hurtigt, hvad optimum er. Så jeg vil sige, igen, perspektivet til differens og grænseomsætning, fordi det er samme metode, man bruger bare til at belyse omsætning. Og så hvis man endelig kommer ind og snakker om priselasticitet, så snakker om grænseomkostninger, der skal Trapperen redegør for de forskellige omkostningsforløb i en virksomhed samt deres betydning for de driftsøkonomiske beslutninger. Det generelle omkostningsforløb synes jeg godt nok er et træls virvar af kurver, men hvis man kan fortælle lidt om dem, altså hvordan de forholder sig til hinanden, så er det selvfølgelig, det viser bare overskud, kan man sige. Men ellers, så synes jeg, at snakke om det generelle omkostningsforløb, så bagefter begynder at snakke om springvise omkostninger, fordi de to står lidt i kontrast til hinanden. Det er jo rigtig mange scenarier, der vi har regnet på dem her i skolen, så har vi bare kigget på, at man har sådan nogle pæne, glatte kurver, og det vil man i virkeligheden, hvor man har sådan nogle forløb her, og så kan du opsætte en smart ligning for det, og det er rigtig dejligt at regne med. Men i virkeligheden, så vil det typisk være noget med, at ens omkostningsforløb kommer i en grim hak. Så når du når en vis afsætning, så skal du til at investere i en ny maskine, og så skal du til at ansætte en ny mand, og det koster helt mange penge at ansætte en ny mand, og så videre. Så kurven bliver aldrig så flot. Den bliver altid. Det vil typisk være springvist. Og når man har sådan nogle springvise omkostninger, så kan man heller ikke bare, ikke hvad vi har lært i hvert fald, jeg kender ikke til det, der kan du ikke bare lave et eller andet smart økonomisk eller matematisk funktion, ligesom vi gør med grænseomkostninger og grænseomsætning. Du kan ikke bare optimere på samme måde. Så der er man igen nødt til, fordi situationen er mere kompleks, at bruge totalmetoden. Man udregner en total situation for hvert scenarie, og så tager vurderingen derfra. Og selvfølgelig så er det et spørgsmål om, hvilke beslutninger skal man tage, når man har de her forskellige omkostningsforløb. Der kan vi snakke om sunk costs, som er omkostninger, der allerede har fundet sted, og derfor er beslutningsirrelevant. Uanset hvad du beslutter, så har omkostninger allerede fundet sted. Og dem ser vi selvfølgelig bort fra sådan et scenarie, hvor man skal begynde at kigge på, hvad man skal gøre. Og igen også, hvor man kigger på offeromkostninger. Hvor meget offrer du et andet sted, eksempelvis. Hvis du kigger på en variabel og ser på, hvad medfører de her omkostninger, så kan det også være, at det har nogle offeromkostninger. Det står beskrevet på side 263, det kan godt være, at det er beskrevet bedre, end vi har det. Ja, det er, der er bare
ved hvert scenarie vil det næsten være omkostninger, fordi der vil altid være omkostninger i forhold til et andet alternativ. Så det er relativt til hinanden. Det er offeromkostninger. Så har jeg skrevet det som et underpunkt herefter, er omkostninger reversible. Det er egentlig ikke et underpunkt til offeromkostninger, så den kan jeg godt rykke en tand ud, hvis jeg har lyst. Men generelt så bare at sige, at om omkostninger er reversible eller ej, det betyder noget for, når først man har truffet den her beslutning, kan man så gå tilbage igen. Hvis man ikke kan gå tilbage igen, så vil en beslutning nok være lidt tungere, kan man sige, fordi man ikke bare kan skrue tiden tilbage til et andet scenarie. Og så vil jeg gå videre til 14'eren. Går det for hurtigt, eller synes I det er fint? Okay, super. Forklare begreberne differens og grænseomsætning. Jeg har allerede foreslået, når jeg snakker prisoptimering og sådan forskellige ting, at de snakker om både differens, omsætning og omkostning og omsætning på samme tid. Men det er fordi, det er analogt til, så omsætning og omkostning er analogt til hinanden. Nu snakker de her begreber. Men igen så gælder det bare, at differensomsætning, det er, hvor meget mere omsættes ved, at man sælger x antal styk flere. Man kigger ikke kun på én ekstra protein, man kigger eksempelvis på 5 ekstra protein. Og ved grænseomsætning kigger man kun på, hvor meget koster det at producere, eller hvor meget ekstra sælger man for ved at producere ved at sælge én mere. Og det er tangenter, der jeg har skrevet. Hvis man nu vælger at tegne en graf for at vende til eksamen, og man har et omsætningsforløb, så er det tangenterne her. Det er grænseomsætningen. Igen så jeg foreslår, at man kan perspektivere til prisoptimering, fordi det er noget af det, man bruger alt det her til. Og man kan også begynde at snakke om optimering og omsætningsforløbene er forskellige fra marked til marked. Der kan man begynde at snakke om en knækket afsætningskurve, forskubbet efterspørgsel og sådan lidt forskellige ting. Jeg vil sige, jeg kunne forestille mig det for viderekommende, fordi jeg kan godt forstå på Finn, at han synes også, at sådan noget som knækket afsætningskurve er en af de lidt svære emner. Så jeg tror ikke, det er noget, man forventer, at I kan komme ind og snakke om. Men selvfølgelig, hvis man kan begynde at snakke om knækket afsætningskurve og så videre, så det er nok ret godt. Spørgsmål 5. Redegør for de muligheder, en virksomhed har for at optimere under fuldkommen konkurrence. Igen. Forklar om markedsformerne. Forklar, hvad der kendetegner fuldkommen konkurrence. Og igen, som vi snakker om mængdetilpasninger, de har ikke noget at sige egentlig for deres... de kan ikke rigtig tillade sig at skrue på deres pris, de kan kun tillade sig at skrue på deres mængde, hvor meget de omsætter, eller hvor meget de producerer og afsætter. Hvor jeg skriver, at kapacitet og produktionsomkostning er typisk de mest betydende faktorer. Der kan vi jo passende begynde at snakke om knap kapacitet. Og så kan jeg vise et eksempel på grænseomsætning og grænseomkostning. I et tilfælde af, at man har et fuldkommen konkurrence, så vil man have en efterspørgselsproduktion, som hedder, at hvis du har en rigtig pris, hvis du har en rigtig pris, som er at sige, den er 10 kroner per enhed, så kan du bare afsætte lige så mange du vil. I tilfælde af dekoren, så er det i hvert fald sådan. Hvis du kan ramme den markedspris, der er, så kan du afsætte lige så mange kroner du vil, fordi der er så mange aftagere. Det er helt vildt. Så til gengæld så vil du måske have nogle grænseomkostninger, hvis den går sådan her. Så derfor vil du aldrig begynde at krydse det her punkt. Det er et grafisk eksempel, jeg kan lade til eksamen på tiden. Og redegør for sammenhæng mellem markedsføring og prisoptimering. Det var det, vi snakkede om. Jeg snakkede om tidligere, at det vil komme igen. Vil jeg sige, at det er måske en meget god idé at snakke meget kort om priselasticitet, for at bedre at kunne bruge det begreb senere hen. Og så snakke om markedsføringselasticitet. Det markedsføringselasticitet, det er det, jeg snakkede om. Jeg har opstillet en... Jeg er på side 217. Der har de en kurve, der ser sådan her ud. Hvor de har deres markedsføring, der skal hjem. Og deres afsatte enhed er almindelig sådan grafen er. Og så går det sådan her.
som siger noget om, hvor meget af deres afsætning påvirket af deres markedsføringsindsats. Og der er det igen, hvis man har en smart funktion for det her, hvis man har en linje, der beskriver det her forløb, så er det spørgsmål at finde ud af, at der hvor den er stylist. Der hvor den er stylist, det er teoretisk set, der du tjener flest penge. Undskyld, det der er det bedst at betale sig. Så er markedsføring. På side 217. Hvad sagde jeg før? Er det rigtigt? Er det 299? Jo, 298. Nå, det er fordi, jeg siger eksempelvis pris. Undskyld, det er fordi fejl, var det priselasticitet. Ja, jeg har skrevet 217 på priselasticitet. Det vil sige, ved markedsføringselasticitet, så skriver du lige til 298 på. Så... Har jeg skrevet 298? Nå, hold da kæft, så kommer det på nedenunder. Flot. Hvad siger du? Ja. 298 er det rigtige tal. Så Så der er ikke noget skænders? nej, faktisk ikke. Nej. Hvis du læser hele slide igennem, så giver det mening. Okay. Som vi snakker om markedsføring skubber den efterspørgselskurve. Som sådan her. Og helt præcis hvor meget bliver forskubbet og ændret er afhængig af elasticitet. Ja. Hvad er det afsætning op af y-aksen der? Ja. Der vi kan længere forkert den der. Fordi der, hvis du i markedsføringsomkostninger stiger en lille smule, så vil den afsætning lige pludselig helt af. Nå jo, altså den stikker så meget af her, det er nok. Det er bare, den har samme form som den, vi har i bogen til. Ja, altså. Nå. Det der eksempel, så skal man så bruge flere markedsføringsformer. Jo, men det er faktisk lidt... Jo, men jeg har bare byttet om på aktien, så gælder det jo bare at få pendlingen til at være så lav som muligt. Ja, i det eksempel, jeg har her i bogen, der gælder om, at den er så... Men jeg er interesseret i, at du ændrer en lille smule. Du er interesseret i, at der sker en stor ændring i din afsætning ved en lille ændring i markedsføring. Ja. Så i det her tilfælde, så er man egentlig interesseret i, at den er stejl. Men den er stejlere. Ja, helt sikkert. Det er også bare fordi, jeg... Sådan her. Sådan noget der. Sådan hvad der. Men bogen der ved jeg ikke helt, fordi hvis de vender aktierne på den her måde, så gælder det om, at den er så flad som muligt. Ja, jeg synes bare ikke, det er det fladeste stykke, vi har der i bogen. Sådan, men okay, det er jo også bare, hvad man lige vælger at tegne op grafisk. Det kan godt nogle gange slips. Så. Igen. Ja, grænseopsætninger. Groms og gromsk. Groms støder på groms. Nej, gromsk støder på groms. Længere hen, altså man forskubber ens efterspørgselskurve på en sådan måde, at ens omsætningsforløb ser anderledes ud. Og ideelt set så vil man få et scenarie, hvor man tjener flere penge, som sådan noget markedsføring på. Og man kan måske faktisk snakke om prisoptimering, at man kan tillade sig at tage en højere pris, hvis man har smidt markedsføring på. Og det er hele pointen med markedsføring. Du kan tage en højere pris, eller du kan afsætte flere til samme pris. Og så igen vil jeg så også sige, at det kan være muligt at differentiere på forskellige pris på forskellige markeder. Det er måske lidt mere med noget indkomstelasticitet, men det er også ret relevant her, fordi man kan sige, at i et marketingmix har man jo også en parameter, som hedder pris. Og hvis man kan tage forskellige priser forskellige steder, så kan man sagtens redegøre for, at det har noget med det her at gøre. Så
ved det her med, at hvis man sælger den samme vare i Bilka, så kan du tage højere pris for den, end du selv tager for den, vil sælge i Netto. Så. Eller endnu bedre eksempel, hvis du sælger en liter mælk i Hellerup, så kan du tillade Hellerup, det er på Sjælland, det er helt rige sted. Det er Hellerup herude. Okay, Hellerup. Hvis du sælger Jeg er bange for, at jeg stod og snakker om Herning. Der kan du ikke sælge noget dyr. Nej. Men hvis man er i Hellerup, så kan du tillade dig at tage 20 kroner for en liter mælk. Det er noget med, at min søster hun bor på Vesterbro. Der er en kiosk, et sted, hvor fancy mennesker de kommer ind. Der koster en liter mælk 15 kroner. Og folk kommer der ind bare for at være fancy. Fuldstændig åndssvagt. Nej, det er en fakta. Det er en fakta, hvor det er noget penge. Fancy mælk. Det er nok cheese. Der er jo noget ved musikken, som kan handle det. Jeg har ikke været særlig god til, at jeg kan se her. Hvilke spørgsmål kommer vi til? Jo, 17. Redegør for sammenhængen mellem planlægning og budgetter. Der er det jo selvfølgelig en god idé at forklare helt præcis, hvad budgetter er. Det står også i bogen. Den bedste måde at forklare et budget på er jo, at det er, det er noget, en ledelse bruger til at beskrive eller forudsige, hvad det er, der kommer til at ske som reaktion på de ting, de nu har tænkt sig at gennemføre i virksomheden. Og det er rent økonomisk. Så man forsøger at forudsige, hvordan det kommer til at gå virksomheden på forskellige poster i fremtiden. Og forsøger at tegne. Man spår både om fremtiden, men man spår særlig meget om fremtiden i henhold til det, man nu beslutter sig for at lave. Man planlægger på baggrund af ønskede ændringer og vedligeholdelse af virksomheden. Det kunne jo egentlig godt køres op mod noget balance. Jo, prøv at se her. Præcis. Det har jeg skrevet under. Perspektiveret balance scoreboard, som det har de har selv drejet den parallel på side 181. Så vidt jeg ved. Jeg mener, at det er den sammenhæng, de har drejet en parallel. Men der har de nemlig en graf, præcis. Der har de en meget god pyramide, der forklarer det her balance scoreboard igen. Og så man kan sætte i relation til budget, hvis man har lyst. Der kigger man netop på, hvordan de tendenser, der i virksomheden forholder sig til ens vision og strategi. Igen, så synes jeg også, det kan være relevant at perspektivere til årsrapporten. Fordi når man budgetterer, så er det jo egentlig, fordi man godt kunne tænke sig, at ens årsrapport på den anden side af året kommer til at se anderledes ud. Man kan godt tænke sig, at ens årsrapport siger, at man har et større overskud, eksempelvis. Og man vil derfor også i sine budgetter, vil man typisk tage udgangspunkt i sidste års årsrapport. Det år, der nu er gået. Se på, hvordan er det gået, og hvad har vi handlet på. Så. Og så spørgsmål 18. Der har jeg har fået sat det forkerte tekst ind. Så det er samme tekst på spørgsmål 18. Men er der nogen af jer, der har spørgsmål ved hånden, som kan sige helt præcis, hvad det er spørgsmål 18? Spørgsmål 18, ja. Forklar de forskellige budgettyper, resultatbalance og likviditet og deres anvendelse af controller. Okay. Det hun sagde. Det står selvfølgelig bare i den pdf, jeg har med eksamensspørgsmål. Men jeg kommer til at skrive forkert ind. I hvert fald, i forhold til spørgsmålet, så vil jeg igen mene, at det er relevant i kort at belyse, hvad budgetter er. Og at der er forskellige budgettyper. At der er resultat- og balancebudget og likviditetsbudget. Og der forsøger man at tilrettelægge sit budget, så man tilgodeser det, at man eksempelvis skal betale regninger, eller at man godt kunne tænke sig at investere i en ny maskine, eller at man godt kunne tænke sig at afsætte flere indhold. Så det afspejler man de forskellige budgettyper, og så kan man snakke op omkring, hvordan det er opbygget. Og på side 328, der er der meget god model til det. Den bliver meget hurtigt meget kompleks, så det er ikke som om, at de skal gå ind og referere den her model, vil jeg sige. Jeg vil bare foreslå, at jeg forstår, hvad der foregår i, hvad det er for nogle poster, der er inde under dem, og så kunne snakke om det til eksamen.
Jeg ved ikke, om I må have noget med ind til eksamen, fordi hvis Molly har noget med ind, så kunne vi jo passende have sådan en model ind. Det må vi ikke. Nej, okay. Og igen så vil jeg sige, perspektivere til årsrapporten med regnskabsanalyse, fordi regnskabsanalysen kan være meget behjælpsom, når man skal lægge et nyt budget. Sådan at se på, okay, har vi en dårlig likviditetsgrad, så kan det være, at vi skal ændre vores likviditetsbudget. Så var det sådan lidt noget. Redegør for indholdet af formålet, indholdet af og formålet med budgetkontrol og budgetstyring. Igen, forklarer meget kort om budgetter, og forklarer om årsrapporten. Der hvor årsrapporten er relevant i den her sammenhæng, det er at man kontrollerer, hvordan har man været i stand til at overholde budgetter. Man kan gøre det på årsbasis, når vi snakker årsrapporten, eller man kan gøre det på kvartalsbasis, eller hvor ofte der nu bliver udarbejdet resultater i virksomheden, altså hvor ofte man får taget en følger på, hvordan det går. Så hvis man nu ser, at man slet ikke overholder sine budgetter i forhold til, hvor man burde være på nuværende tidspunkt på et år, så kan det godt være, at man skal til at ændre på nogle handlingsparametre. Og det er alt det, som økonomistyringens kredsløb drejer sig om. Det er at se på, hvilke handlingsparametre har man for at påvirke de forskellige områder af budgetter. Og så på side 352, der har vi skrevet et eksempel på, hvordan man kan dissekere sådan et budgetpunkt. Eksempelvis hvis der er en afvigelse i dækningsbidrag, så kan man dissekere det op i forskellige elementer, og så se på helt præcist, hvor tror vi vores problem er. Fordi det kan nogle gange godt, tror jeg, være for let bare at lægge budgetter, og så glemme alt om igen. Man skal hele tiden holde sig op på. Så er jeg gået videre til spørgsmål 20 heroppe. Og det er det andet sidste spørgsmål, jeg har fået forberedt til jer. Redegør for anvendelse og indhold af de to metoder til investeringskalkyler, kapitalværdimetoden og intern rentefodsmetoden. Det var noget af det, vi snakkede rigtig meget om, det havde finansiering, fordi det er i og for sig samme emne, bare for forskellige vinkler. Først kan man selvfølgelig snakke om, hvorfor vælger man at investere i sin virksomhed. Det kan nu har jeg skrevet balance scoreboard på side 409 åbenbart, kan se noget at se. Ja. At der er de 4 forskellige perspektiver i sådan i balance scoreboard. Og det er nogle af dem, man måske har lyst til at dreje på, når man investerer. I hvert fald kalkulationsrenten er et rigtig vigtigt begreb. Det er et spørgsmål om, hvor meget vil virksomheden have, at en investering afkaster procent. Der tager man højde for sådan noget som, at der vil være en inflation, man skal tage højde for. Der vil være en markedsrente, som vi i hvert fald også skal have dækket. Så vi skal have dækket en markedsrente og en inflation. Og det kan også være, at man gerne vil have dækket for noget risiko, fordi man vurderer, at det er en risikofyldt forretning, man er i gang med at investering, man er i gang med at foretage. Så kunne man godt tænke sig, at man har en polster for det nogle procent. Så for at sige, okay, men fordi den her investering er risikofyldt, så vil jeg i hvert fald ikke bare nøjes med 6% i afkast. Jeg vil gerne have 10%. Man polster med 4% risiko. Der er forskellige måder, man kan beregne sin kalkulationsrente på. Det skulle også gerne stå her. Så kapitalværdimetoden, det er den her dejlige summationsformel, vi har, som jeg bruger i finansiering. Der er bare den forskel, at man også tager højde for anskaffelsesværdien. Fordi måden den fungerer på, kapitalværdimetoden, det er ved at lave beregninger på, hvor meget ens investering vil være værd i fremtiden, i forhold til det man nu har smidt. Man ser på, hvor meget det vil være, lad os sige, om 2 år, hvor meget har den her investering så betalt sig af, regnet tilbage til nutidens værdi. Det er kapitalværdimetoden. Det er derfor, der er K0, fordi det er kapitalværdien ved tiden 0. Det er sådan
det er ret kryptisk at forklare. Jeg vil sige, hvis man har lidt svært ved det, så læs det afsnit igennem gange, for jeg synes ikke, der er nogen måde, hvor man mega hurtigt kan få det ned på. Jeg kan ikke lige forklare det. Ja. Vil I sige penge, altså bare helt basalt, vil I sige penge bliver mere værd? Penge er jo egentlig mindre værd i fremtiden. Altså, det bliver mindre værd for kigge fremtiden tilbage på startidspunkt. Jo, altså man regner altid tilbage, men man regner tilbage i forhold til den kalkulationsrente, man godt kunne tænke sig at beregne med. Man ser på, hvor meget... Jeg mener med, at penge bliver mere værd, det er bare, hvis du har 100 kroner nu, så kan jeg vælge at byde med forskellige ting, og de bliver, så det bare, hvor meget mere det bliver værd, at spille i det her konto, hvor meget mere det bliver værd til bare at benytte mig kalkulationsrente for et eller andet. Ja. I den forstand kan man godt sige det. Jamen, det er egentlig den interne... Det vi snakker om, det er den effektive rente af en investering, kan man sige. Ja, man vil gerne have, at den effektive rente af en investering er højere end en kalkulationsrente. Det man reelt set får ud af sin investering skal gerne være højere. Og det belyser den her kapitalværdiformel, eller den her kapitalværdimetode. Ja, jeg må indrømme, at jeg ikke kan forklare den særlig godt. Læs rigtig godt på den, hvis I er i tvivl om. Hvis I ikke er i tvivl om, så vil det bare skide godt. Jeg tror også, jeg kom frem til at forklare det på en ret... Ja, jeg fik kogt ned til 2 linjer, som står der. Det var det mest præcise, jeg synes, jeg kunne koge det ned til, da jeg sad og lavede de her forberedelser. Så... Men... Den interne rentefodsmetode... Ja, læs endelig på det. Jeg har også skrevet en linje der, men jeg kan jo altid ikke lige helt redde i den linje. Så i hvert fald, lån er egentlig... Jeg synes, det er interessant at perspektivere til finansiering og lån, hvis man når det. Fordi det er egentlig 2 sider samme sag. Der er det bare et omvendt regnskab, kan man sige. Fordi der er det banken, der investerer i dig, og du betaler dem tilbage. Så det er set på 2 forskellige perspektiver. Og til sidst, det sidste spørgsmål, jeg er nødt at forberede til jer for at hjælpe jer, det er redegøre for de poster, der indgår i virksomhedens balancestruktur. Der står der på side 442, det jeg snakkede om med det dobbelte regnskab, når det altid bliver posteret 2 gange. Der står der nogle meget korte og meget præcise eksempler på helt præcis, hvad det vil sige, at man bogfører dobbelt. Så alle bevægelser i en virksomhed skal repræsenteres 2 steder, både med debit og kredit. Og så kan man snakke om en vertikal balancestruktur og en horisontal balancestruktur. Hvis man snakker en vertikal, grunden til at det hedder en vertikal, det er, når man kigger på sine balancer. Så har man nogle aktiver og nogle passiver. Når man så kigger på den vertikale balancestruktur, så kigger man på, hvad der foregår inden for eksempelvis passiverne. Så sker der bevægelse frem og tilbage inden for passiverne, når man kigger på det på den her måde. Og når man kigger på en horisontal balancestruktur, så kigger man på, hvordan forholder vores aktiver sig til vores passiver. Og jeg vil sige, hvis man skal begynde at perspektivere det her til noget, kan du begynde at leve ud i noget, som jeg ikke har haft omkring før. Men jeg synes, det er alligevel godt, at jeg kunne sige noget om det. Umiddelbart, der kunne jeg foreslå, at jeg begynder at snakke om regnskabsanalyse. Så der vil man også kigge på nogle af de her forhold mellem aktiver og forskellige elementer i balancen. Det vil egentlig være i et horisontalt perspektiv. Hvis du kigger på eksempelvis likviditet, der kigger du på aktiver, eller omsætningsaktiver, som vil være herovre, i forhold til din kortfristede gæld, som er herovre. Så det vil være i et horisontalt perspektiv, når du kigger på ens balancestruktur.
og soliditet vil være din egen kapital i forhold til din samlede gæld, så det vil være en vertikal perspektiv. Så. Men mere kunne jeg ikke. De sidste 3 spørgsmål er jeg helt langt på. Det er nogle ting, som vi ikke nåede, og det er nogle kapitler, som vi ikke gennemgik, så jeg har ikke noget smart at sige til dem overhovedet. Det vil endnu være en kapitaludviklingsmetode. Så. Jeg håber, det har hjulpet jer på det gennembrud her. Jeg har ikke fået lavet en masse smart.